velkommen til den her video. I dag har vi besøg af Thomas Buttersjask. Han deltager i Vild med Hans. Thomas, hvordan er det at være med i Vild med Hans? Det går faktisk rigtig godt. Det kører et smør. Men det er ret hårdt for os, for vi må ikke spise så meget. For ellers kan vi ikke passe dansekonerne. Og så kommer Hans efter os. Har du ikke noget pizza og øl? Jo, selvfølgelig. Hej. Her har du en øl, og her har du en pizza. Pepperoni. Hvad mener du med dansekjoler? Jo, Claus Elming har indført, at vi skal gå rundt i dansekjoler, når vi danser. Thomas, var du glad, at du blev spurgt, om du ville være med i Vild med Hans? Ja, jeg blev rigtig glad, for jeg har nemlig altid været vild med Hans. Er der mere pizza? Hej. Her har du en øl, og jeg har en pizza. Pepperoni. Hvad siger din kone til, at du er med i Vild med Hans? Det er okay. Barn fik lov til at danse med Robbie. Er der mere pizza? Hej. Her har du en øl, og jeg har en pizza. Pepperoni. Nej, nej, Mie. Selvfølgelig spiser jeg ikke, når jeg ikke må. Shit, det var Mie. Jeg blev nødt til at gå. Hun tør ikke være alene med Claus Elming og Hans. Hvis du kunne lide den her video, så smid et like og kommenter, hvis du synes, jeg skal lave flere af de her slags videoer. Og husk at subscribe, og så ses vi næste gang.